Hej med jer. Jeg sidder herude foran Aabybro Camping og Fritid og venter på vores autocamper. Men jeg vil egentlig fortælle jer om den oplevelse, jeg havde i går, fordi der overnattede vi over ved ismejeriet her i Aabybro. Og det var en sand og en magisk oplevelse, som jeg vil dele med jer. Og den kommer nu. Rigtig god fornøjelse. Jeg vil snakke med ham. Nej, det passer ikke. Nej. Vi går og gniger op ad hinanden det daglige. Ej, hvor fedt. Jeg har fået lov at komme ind i sådan en mega garage ved Ryå Ismejeri. Det er så, hvad man kan drive det til, hvis man laver god is. Det er godt nok vildt. Det må så være fra dine unge dage, det deroppe. Ja. Rigtig mand for røgs. Ja. Hvad Søren, har du også haft kronprinsen, eller kongen herude? Ja, jeg kom jo til at købe hans bil. Nå. Så Og alle hans børn. ja, han var over efter en, så det var ikke rejsen, han blev fra. Nå. Jeg har lige købt det gamle krone 1 her. Nå. Så den blev så degraderet til krone 5. Ja. Og det er sådan en dejlig nok. Hvad for en skal du så køre i på lørdag? Jeg tager den blå og knæde, den anden tager den hvide. Ja, han er også tosset med det. Ja. Og så om 14 dage, så kører vi de to til Sverige, så skal de lige... Det, der er problemet med den overgang, der fra 68 til 75, det er luft, det er hydraulisk affjedring. Og det er det samme, som der er i Citroëneren. Og der er ikke ret mange, der kan lave det. Og så har jeg så fundet en over i Sverige, så han får de to biler op og skal lige... Så dem kører vi op næste søndag. Ja. Så kan han lige... Men altså, det er nogle fantastiske køretøjer. Og så kan du... Hvor mange år har du så været om at... Nej, men jeg startede, den første jeg købte, det var i Swan. Den købte jeg tror det er 15-18 år siden. Det er den der. Det er en Silver Cloud. Ja. Og det, jeg synes jo, det er den kønneste bil, der nogensinde er blevet produceret, fordi den har sådan nogle enormt flot former. Ja. Altså nu når man står der med at vaske skeen søndag formiddag, det var sådan, da min kone hun var 20 år, hendes lår, altså, den har nogle utrolig flot former. Ja. Og så også det der med, at den er tofarvet. Ja. Der var jeg ude og køre bryllup i lørdags. Og i fredags, der var jeg ude og køre i limoen. Men altså, vi kører ret meget. Ja. Og lørdag eftermiddag, der var ude i Ice Blue, der har vi softice-maskiner, vi sætter op bagpå, både på Volvo-vognen og Forden. Ja. Og så morgensen er lige kommet hjem, der den er i Padborg. Ja. Men altså, det er jo lige før, der er lige så meget plads i den her, som i din. Men kun... Altså, Du er med i min autocamper? der er... Jeg kan da have en Europapal til at stå herinde, hvis jeg sætter den ind på højkant. Ja. Det er flot. Den er fra 1934. Og motoren, den er større end i din Mercedes. Det er en 7,7 liters, den her. Hold da. Det blev man lidt overrasket over. Jamen altså, jeg må sige, jeg går ikke voldsomt meget op i elbiler, for jeg tror ikke, de er så miljørigtige som dem her. Nu kan se, den her, den har kørt i 90 år, og den er ikke blevet skrottet endnu. Jeg tror ikke, en Tesla, den kan køre meget mere end 20 år. Så skal den skrottes. Har I brugt den her som arbejdsbil også? Ja, den fik jeg i 15, så den har ikke været mere end 10 år, men vi bruger den rigtig meget i vores markedsføring og i vores reklamer. Det var den første pick-up, jeg sådan købte. Ja. Der ligger nogle brosyrer
bruger vi jo det billede her på alle vores produkter, hvor vi har mejerier, den her gamle bil, og så mig, der står der. Så den er blevet flittigt brugt til alt muligt. Ja, den er jo også ude på den store plakat. Ja, det er den. Så. Og så har vi herude på værestedet, der har vi så også en englænder. Det er sådan en Beford. Hvor den sød. Ja, den er nemlig sød. Den er så grim, som man kommer faktisk til at holde af. Og den, der er jo så fryser derinde i, som man så kan fryse med. Så kan man stå en hel dag og stå og lave is fra den. Den har stået oppe på Rus Hotel her hele sommeren. Ja. Så nu er vi lige ved at lave bremser på den. Så. Nej, det er godt. Den ser så ked ud af. Ja. Altså, jeg kunne godt have ønsket, at luften indtaget, at det vendte om sådan så glad ud. Men den ser bare så sød ud. Ja, det er den også. Men jeg vil i hvert fald sige tak, fordi jeg fik lov at filme herinde. Ja, men det okay, du lige prøve at se et par film, jeg har lavet. Og så har vi den her lange skiderik. Ja. Det var en, jeg fik bygget i USA i 19. Der købte jeg en personbil derovre, så skar de en over bag i forsæden, så alt det her bagved, det er sådan noget, jeg har fået designet i USA. Ja, lækkert. Den tror jeg, de unge mennesker godt kan lide at købe ind. Den skal også ud på lørdag og køre bryllup. Ja. Jeg snakker lige med Niels. Bjørn. Ja. Og han siger, der skal ikke købes fløde. Godt. Mit navn er Niels Henrik Lindhardt, og jeg er mejeriejer her på Hobro Mejeri. Jeg vil slå slag for den gode dansk flødeis. Skal du lige prøve at smage en frisk lavet isvaffel? Det er kun flødeis og chokolade og en vaffel. Det kan ikke gå helt galt. Her på Hobro Mejeri har vi fremstillet håndværksmæssige mejeriprodukter siden 1888. Hvad for noget is skal vi vælge? Der er mange typer, men jeg tror, vi tager klassikeren. God vaniljeis. Så begyndte vi at lave literis, så begyndte vi at lave 5 liters is. Så nu har vi udviklet en fisketrifle, det giver sådan en god blend afføring. Vi producerer smør, vi producerer rygeost, vi sælger en masse ost, og så producerer vi vores meget berømte rygeis. Rygeis er en meget bred vifte af frossen mejeriprodukter, alt lige fra softice, isvafler, literis, islagkager, energitæt is til småtspisende, og så kan I selvfølgelig også smage vores lækker kernmælksis. Kom og nyd den dejlige stemning her på Hobro Mejeri. I kan komme ind og besøge vores butik, vores iscafé. Man kan nyde en is i vores gårdhave eller langs med Ryå, sejle en tur eller komme med på en rundvisning, hvor man får et indblik i mejeris historie. Spis dansk flødeis. Det er sundt og det er godt. Det kan ikke lægge over til livet, men det giver katte med liv til årene. Det var noget af en reklamefilm. Ja, og så har vi den der store grønne sten, der står ude på græsplænen. Det var en, vi satte op i 15, efter en lang og hård retssag. Og så blev vi enige om, Alice og mig, at vi må hellere rejse en monument, fordi vi vandt over EU. Det var noget med navnene på vores energitæt-is, som vi laver til sygehus og småtspisende. Og så inviterer vi jo så nogle gæster til indvielsesborgmesteren. Han kom og holdt en tale. Og
så havde vi brugt speaker til at stå og trumle lidt. Jeg var lige før jeg var røgnet i spjældet, men jeg slap jo så fri. Og så inviterede vi nogle gæster, og det er så blevet til isens dag her på mejeriet, hvor jeg så en gang om året inviterer til åbent hus, hvor man kan spise alt det is, man kan sådan lørdag eftermiddag. Og det ser sådan her ud. Næste år det er så den 14. juni, og vi ligger mellem 5 og godt 8.000 gæster sådan lørdag eftermiddag, og jeg laver omkring 25.000 isedele gratis uge sådan lørdag eftermiddag. Og i år der har jeg 92 mand på det at hjælpe mig med at dele alt det uge og holde styr på det hele. Så det er rigtig sjovt. Og så kom der jo en rigtig mange gamle biler. Og jeg kan rigtig godt lide gamle biler, for jeg har ikke råd til at køre nye, så hver mandag aften i sommerperioden, der åbner jeg så græsplænen til gamle biler. I og med, at jeg efterhånden er ved at have lidt biler. Jeg har omkring 20 køretøjer, der indregistrerer. Og de bliver sådan set brugt alle sammen, så vi bruger rigtig mange weekender og hverdag på at ligge og køre rundt med gæster, og det ser sådan her ud.
det er sådan set det, der sker her på Aabybro Mejeri, udover at vi laver is og smør og elsker og hygger os. Så det er sgu nok at have noget at give sig til. Og du ved jo også, at vi er selvstændige, vi har så meget fritid, så vi kan lige så godt få ordentligt udfyldt. Men hvor er det dejligt, du har haft tid til at vise mig rundt i dine lokaler og vise mig den film. Altså, jeg bliver altid godt modtaget, uanset hvor jeg kommer hen i verden, så det vil jeg også godt betale lidt tilbage til dem, der gider at komme og besøge mig. Så det, og det er også det, man gør, når man kører i autocamper, det er, at man vil jo gerne ud og opleve noget. Så det... Ja, men det er helt fantastisk, at jeg har fået den her mulighed. Og så her har vi jo så mit franchiere, kaldt de sorte penge. Og der er nu ikke så mange penge deri, men jeg synes bare sådan et elskab, der er ikke noget, der er ret mere grimt end sådan et, så det har vi lavet om, og det er håndtag fra en ismaskine, og det her det er bare æggeuger. Ja. Men det ser da meget sødt ud. Ja, det er også. Og så har vi jo en lounge herinde, hvor vi kan gå ind og få noget kaffe. Altså vi er jo nogle drenge, der mødes onsdag aften og går og skruer, og så går vi herind og får kaffe, 2 slags brød og is, og så en hygger os. Så det er sådan en lille rum. Nu har vi lige tømt glemmoren efter den sidste tur, vi er ude og køre. Så. Og rummet derinde, det bruger vi også til at holde fester. Altså vi har en 18-års fødselsdag i lørdag, så i sidste uge der er 2 rundvisninger, altså hvor jeg står og fortæller en masse røverhistorier, så bliver det så dækket op med bord og stol, og så fortæller jeg en røverhistorie. Og så har vi min hustru, hun er lidt strid en gang imellem, så jeg kunne ikke få lov til at bygge mit ønsketoilet inde i privaten, så nu har jeg fået herude, der bestemmer jeg, så der har jeg så bygget det der. Ej, hvor vildt. Så det er sådan et dejligt sted, hvor man kan gå over og gå og hygge sig. Har du nogensinde ude at køre i Rolls Royce? Nej, det har jeg bestemt ikke. Det kan være, at vi lige skulle komme ned og tanke den blå, fordi den hvide, den er lige blevet tanket. Så det kan være, at vi lige skal gøre det. Det kunne da være rigtig spændende. Jeg tror nok, der skal nok bruge dem på, så er den klar. Så det kunne vi lige gøre. Det vil jeg med glæde gerne deltage i. Den er fra 1972, den kunne gå 40.000 miles. Det var sådan en skør sjællænder, jeg købte den. Han var tandlæge, så var han blevet for gammel her herren, og så skulle han på pleje hjem. Og så var der en af mine kolleger, der sagde, at han er sådan en til salg, om jeg ville tage ud den. Så det gjorde jeg så. Hold nu op. Adrenalinen er helt oppe at køre. Det er godt nok. Hvad port skal vi vælge? Vi tager 3'erne. Ja, det er da meget godt. Nu er jeg skis med ikke mine penge. Så kan vi jo bare køre en tur. Ja.
Den er fra 1972. Det er en 6,7 liters 8-cylinders. Så fruen og mig, vi kører til Vejle, der er lidt Rolls Royce trafik, det bliver små 20 biler dernede. Ja. Hvor tit gør I så det? Den danske Rolls Royce Klub har 2 ture om året, og en i Storvededagsferien, det er 3 dage. Og så den her, det er en Blåfaldstur, det var lørdag og søndag. Hvor mange medlemmer er I så i sådan en klub? Ja, vi er 100 medlemmer, og når vi er flere, så er 60-70 biler. Ja. Så jeg plejer gerne at komme med 2 eller 3 biler, for begge drenge, de kan også godt lide at køre. Så ja. Og det er lidt fedt, at de både kan lide med rige, og så også den hobby, jeg har, fordi mange af de andre i klubben, ja, de har jo selvfølgelig også de her lidt sjove biler, men når deres børn ikke rigtig gider, så er det ikke helt det samme. Nej. Og det er jo det, jeg er jo ikke så bange for at bruge lidt kroner på, fordi at jeg ved, det bliver i familien. Ja. Så nu bliver de her 2, det hedder så Silver Shadow, de bliver så fuldstændig renoveret. Nu er jeg om 14 deroppe i Sverige, der kører vi de 2 deroppe, og så er de klar til næste sæson. Jeg kan godt se foruden, den trænger der på vasken. Men gud, hvor den kører godt. Jamen, den kører jo smooth, altså den er... Jamen, det er en ren fornøjelse, og der er elruder, der er fartpilot, der er elsæder, altså det hele er her i, selvom den er så gammel. Ja. Så det er sådan en rigtig flyder, den her. Nu her, når vi kommer over i nabobyen, så prøver jeg lige at have sådan et par hund, man kun må køre 40 henover. Altså, de skærer bare igennem, selvom man kører på 60 og 70. Ja. Det er det, og der er ikke meget støj i de biler her. Kan få alle stumperne i England, altså nu når vi selv går og laver meget, hvis vi så mangler en stump, jamen så bestiller vi en England, og så kommer den i løbet af en uge, så skifter vi den, og så returnerer vi den stump, der er gået i stykker, og så får vi lidt for den. Det er jo ren recycling, det er jo genbrug, ja. Det belaster jo ikke miljøet. Du kan køre lastbil, så kan du vel også køre sådan en her. Vil du køre resten af vejen hjem? Nej, det tror jeg faktisk ikke. Men det, tak for tilbuddet. Ja, men det er... Bare det at sidde ved siden af dig, for adrenalinen op at køre. Smiler jo alting, når man kører ind en dejlig køretøj. Det er det samme som når du sidder der i camperen. Folk de kigger efter de der specielle køretøjer, og så bliver man så glad i låget, synes jeg. Ja, nu har jeg jo kun en måned som camper. Ja. Men jeg har da kigget, eller har set en del kig efter en. Det så er op her, og nu... ja, det kan jeg se. Ja, vi må kun køre 40, men jeg kører så 60 nu, og hvis det var en normal bil, så...
den bum bum, og så står den stille igen. det er utroligt. Jamen det er... Det er lige en bil fra min datter. Ja. Hun kører så stærkt ind over bommen, ligesom sin far. Jamen, så skal man bare have det ordentlige afklæder, når der kommer et mere herhen. Det, den er sådan set ligeglad med. Og det er altså, det er Rolls Royce, jeg synes, der er mange ting, som er helt fantastisk. Nu kommer der sidst. Ja. Og så står den stille. Det er ikke sådan, den står og venter flere kilometer efter. Og så kan han også godt flytte sig. Så det, og det er jo ikke fordi, den larmer mere, fordi vi kører 100 nu. Så det, der behøves vi ikke at hæve stemmen for at kommunikere. Og så kommer vi en autocamper her på højre side. Og så helt den ligger der. Der kan du se min camper, ja. Den er lige der. Du har ikke noget over i garagen, så er du fri for at gå over græsbanen, så ja. Smide dig af her. Ja, det var skønt. Så... Men altså, hvis du læser, så ligger der en bog inde i hytten, der hedder Riget, fortalt af 3 generationer. Det var den forfatter, der jeg så nævnte for dig. Ja. Så skal vi lige filme din bil udefra. Ja, det skal vi da. Ja, ja. Og se den solnedgang, der er rundt omkring. Det er virkelig flot. Det er jo helt fantastisk. Super. Det er ikke hver dag, du blev kørt til den camper i en Royce. Ej, hvor er jeg glad. Tusind tak for rundvisningen. Det var så og tak fordi jeg måtte filme alt sammen. Jo, det er gratis reklame, hvis du ikke misbruger alt for meget. Det gør jeg ikke. Men den rører på YouTube. Ja, det er godt nok. Men tak for det. Selv tak.